mange flere sange. Og det her med at synge Shu-bi-duas sange, det må jeg jo indrømme. Jeg har gjort det i år nu, men det var faktisk en svær opgave at kaste mig ud i. Ikke mindst fordi, at den herre, der sang i Shu-bi-dua, Michael Bundsen, han havde det, man kan kalde for Danmarks største stemme. Og ikke også? Yes. Og sådan en, den går man ikke bare ind og prøver at efterligne eller et eller andet. Så jeg håber, at I lægger mærke til, at det jeg gør, det er, at jeg spiller det, der var, eller jeg synger det, der var på pladerne. For det er jo det, vi alle sammen kan huske. Jeg lige den bare af, som den var på pladerne. Og for at kaste ud i sådan et projekt, der skal man have en lille bitte smule knald i låget. Ting. Går vi, du og jeg, og
Det er jo ikke heldigt.